Mads, og velkommen til den her episode. I dag, eller til den her kanal faktisk. Det er en helt ny kanal, der er oprettet. Vi sidder på GGPP, og vi vil gerne vise lidt rundt og vise vores ting, vi har købt og sådan. Ja. Så. Og faktisk så, hvis I ikke genkender, så det er mig og Magnus, og vi har lavet videoer sammen før. Det er Magnus fra Chili Gamers, og det er mig fra Mickey Gameplay. Måske I kender os. Men vi har simpelthen startet en kanal sammen. Yes. Fordi vi godt kan lide at lave videoer sammen i forvejen. Og ja, den her episode, der kommer vi nok til at spille på GGPP. Men vi kommer måske også til at have den her Jeg Besøger serie. Ja, jeg tror den kommer til at hedde Jeg Besøger, og så hashtag 1 og sådan. Ja. Men det er sådan noget, hvor vi besøger forskellige server, men det er ikke nu. I dag, der spiller vi på GGPP. Ja. Og der vil vi lige sådan lidt rundt, og det er ligesom i ord GGPP. Så skal vi PvP lidt, og ja, det er det. Så, men vi har noget, der hedder Warp Home. Hvis vi lige prøver at tage til det. Der har vi sådan et hus sammen, eller en celle sammen. Ja, jeg tror, at det kan godt kaldes et hus, tror jeg, eller home, hvad du nu vil kalde det. Men i det, når I skal Warp Home, spawner her, så er det bare til venstre. Flyver ind på Mickey der. Venstre. Op ad trappen her. Og hvis I også er interesseret i den her server, så er IP'en lige nede i beskrivelsen. Yes, det vil du sige. Og hvis I nyder den her video, så husk at give et like. Og abonnere, hvis du synes, vi er gode nok. Men det er helt nede for bunden her. Og så er det lige her en XCP. Og I må også, I må gerne komme ind til os og spille med os og så videre. Og team selvfølgelig. Men Mickey, han har sin kiste herovre. Og jeg tror, jeg skruer lidt ned for sounds. Shit, den er høj. 10. Ej, måske det. Vi siger 30. Men faktisk så vil vi prøve noget nyt nu. Altså, vi ved godt, at vi lige har startet kanalen, og det er måske lidt meget for langt. Ja. Men vi vil prøve at spørge, om vi kunne komme op på 5 likes. For det kunne være mega dejligt til at starte med. Ja, det vil hjælpe os så meget. Og hvis, altså, jeg ved godt, det må man selvfølgelig ikke sige, det lyder rigtig kælet, men hvis I har lyst til at turnere herinde, så må I virkelig gerne. Ja, I må gerne pay, hvis I vil, men det er ikke noget, I skal. Eller give armor i warbyt. Ja, et eller andet. Der er nok mange af jer, der kender serveren for. Men hvis vi får sådan 10 eller 20, så kan vi måske lave en lille giveaway. Ja. Altså, så skriver vi nogle masse navne, eller så er der nogen, der skal kommentere. Så skriver vi alle navnene ud på sådan en lykkehjul måske. Og så kan man jo, og så det navn, der bliver trukket, så kommer man ind i warbyt, og så får man for eksempel hele assassin gear plus bue, svær eller et eller andet. Ja, men det ser vi på til den tid. Men det er først ved episode 10 eller 20, eller hvad tænker du? Ja. Nej, men først når vi får nogle lidt flere subscribers, tænker jeg. Ja. Og så når man deltager, skriver man bare i kommentaren. Men det er ikke noget med den her episode at gøre. Nej, i den her episode så vil vi vise lidt rundt. Og nu har vi været Warp Home. Yes. Tænker lige, vi går i Warp Byt og viser det. Ja. Hurtigt, og så kan vi tage spawn og PvP bagefter. Der er en, der har fået et til Kosekill. Glemmer helt, hvad det hedder. Det her, det er Warp Byt simpelthen. Ja. Så kan I gå herind, så kan I kaste ting til hinanden, så man kan kaste det. Og så kan man selvfølgelig stå på den her plade, så folk ikke tager dine ting. Og hvis du går væk, så kan folk godt løbe ind og tage dem. Så hvis jeg slår her, jeg har ikke noget. Men hvis jeg for eksempel står her, prøv lige at komme ind. Hvis jeg står her, og jeg har nogle ting, jeg gerne vil give til Mickey, jeg skylder et sæt armor, for eksempel den der vinder, så dropper jeg. Der. Det er noget dejligt diamond han får, og så kan han bare tage det. Ja. Så det er sådan, vores giveaway også kommer til at være. Eller kommer til at blive sådan. Men det er faktisk bare det eneste, det går ud på. Yes, men nu går vi lige i spawn, hvor der også er PvP. Ja, vi kan prøve PvP en gang. Ja. Vi skal sige nu, og skal vi ikke? Hvad? Shop, jeg vil du vise shop måske. Ja. Bare den der til højre, ikke? Jo. Her er der shop, der kan I købe en masse ting. Og I kan også købe enchants, og hey, faktisk så vil jeg lige vise noget her. Netherstars, det er det hele handler om. Når I får nogle kills, så får I Netherstar ud af killet. Så skal I bare sørge for at gemme den i inderkisten, og når I får mange af dem, så kan I sælge dem for penge. Og en god idé, altså det jeg plejer at gøre, det er at vente til jeg har enten 16 eller 32. Ja. Jeg gider ikke stå og sælge en for 15, så jeg plejer at vente. Men det må man jo selv. Ja, det er hvad man har lyst til. Men det var i hvert fald shoppen. Og så er der Strange.
styrke Ja, og, der er potions her, der er også fire resistance, og det er gold level ildbeskyttelse. opgraderet. Ja, Så det er sindssygt. Men der er også enchanting herovre. Hvis vi kommer herover. ja, Enchanting. Så en her, chance. så, der står en der. Så hvis du køber for eksempel, ham der har jeg timet med før, nå, lige meget. Så hvis du køber for eksempel XP, så kan du for eksempel, hvis du gerne vil opgradere dit Iron Gear, så køber du noget XP, så får du XP, så er der lapis, og så opgraderer du den lige bare. Men det vil ikke betale til at opgradere Iron Gear, vil jeg Nej, sige. det er præcis. Jeg har prøvet at opgradere Iron Gear. Jeg døde med det samme. Jeg nåede engang at få 1 kill. Og det brugte jeg 100 XP på, så det var ikke så smart. Så. Men det er bedre at skaffe noget bedre diamant gear. Ja, Og hvis vi lige skriver skråstreg buy, så kan I se her, vi spiller den på Ja. GG. De har både Kit PvP, Kreativ, UHC, CTF og Prison. Vi kommer nok mest til at spille på deres Kit PvP. ja, men- det er ikke sikkert, at vi kommer til at spille på det Nej, overhovedet. men inde på Kit PvP, hvor man kan købe ting, så er der rank, så du gør den i rank permanent. Så er der Master, det er det dårligste, det koster 200. Så er der Assassin, det er det anden bedste. Og så er der King, det er det bedste. Altså, jeg vil ikke foretrække at købe noget, men det er selvfølgelig, hvad I gerne vil. Så jeg gider ikke helt at bruge penge på det, men selvfølgelig, hvis I gerne vil have en rank, så skal I købe det. Men. Og så er der rank 30 dage. Hvis du bare vil have det 30 dage, for eksempel, så er det lidt Hvis du billigere. vil prøve. Ja, hvis du bare vil prøve det. Hvis du tænker, hvordan er mastergearet, så kan du bare prøve 30 dage for 50 kroner, for eksempel. Og det samme med Assassin og King. Og så er der in-game penge. Du kan simpelthen købe 10.000, 25.000 eller 50.000. Ja, Og det koster 100 men- kroner for 10.000 og ja, derudad. Og til Men, alles, ja. ja. Vi er, altså, vi ved godt, at det vil måske gøre vores videoer bedre, hvis vi køber rank. Det er jo nok lidt mere spændende at se på. Men Ja. vi har en masse gear selv, altså. Ja, lige præcis. Og vi har jo ikke lyst til at bruge penge på det. Nej, Så, men den sidste, der er, det er kommandoer. Der er det for eksempel chest 1. Det er, hvis du ikke har nok plads i den indre chest, og du gør noget home, for eksempel. Så skriver du skråstreg chest 1, og så kommer der sådan ligesom en kiste frem, hvor du kan lægge dine ting hen. Så, og det samme, det gør de andre også bare. Det er bare med, hvor du kan have 1, 2 og 1, 2, 3. Så. Men jeg vil ikke råde jer til at købe noget af det, men selvfølgelig, hvis I gerne vil, så selvfølgelig køb det. det er dumt at bruge penge, og det er også rimelig dyrt, synes jeg. Ja, det synes jeg også. Det er ret hæftige priser. Men skal vi prøve at gå ned noget PvP? Ja. Og så er der også casino her, men det må vi lige vise hinanden. Ja. Så er der donator shop, og der er noget, der hedder beacon drop her. Det er for eksempel om 35 minutter og nogle sekunder, så dropper så er der nogle hjælpere og ejere, der dropper nogle netterstars ned. Så. Men hvor er du her? Nej, den dropper selv bare i svin. Nå, jeg dropper selv, undskyld. Okay, Miki herovre lige højre. Okay, så hvis vi kommer herover. Jeg synes, Og det er et rigtig skal vi- fedt map. Ja, det synes jeg også. Der har været mange andre maps. Vi har faktisk hvis I ser vores gamle serie, GGPP på vores egen kanaler, så er det et andet map. Men jeg- nu, Jeg synes, det er helt vildt flot map. Men Ja. lad os prøve jeg at synes bryde også, det her det er godt. Jeg tænker bare, at vi hopper efter Jim her. Eller Og jeg op, ved ad, ikke- op ad trappen, tænker jeg. Og efter ham her, Bertram. Au, nu dør jeg. Ja, jeg er lige død. Nå, okay. Jeg hoppede ned efter ham, Bertram der. Ja. Og han dør nu, tror jeg. Ej, okay, så kommer der en diamond gear bag. Men måske i den her episode, jeg ved ikke, om mange er klar på det, men altså, vi kunne godt hoppe i noget godt gear. Altså, vi har jo så meget. Du kan bare låne mod mig, måske. Ej, jeg tænker lige, vi skal i gang med serien først, tænker jeg. Og Før så- vi jumper med godt gear. Som Ja. i episode 5 eller 10 eller sådan noget, så kan vi jumpe Ja. med godt gear. Hvis folk kan lide det, så vil vi gerne. Men... shit. Okay, Kun hvor hvis er folk kan lide serien. Ja, jeg er i højre side. Og det håber vi selvfølgelig, at I kan, fordi at... Vi bruger Vi- vores tid på det. Og vi elsker jo at lave videoer til jer. Og det er også, altså, men man føler også bare, det er sjovere at lave videoer, hvis man laver videoer til folk, der kan lide at se dem. Ja, og gider at se det. Altså folk, der gider at se på det. Ja. Så er det lidt sjovere at lave videoer til dem. Så Men er altså, der ret meget lag på serveren, synes jeg. det synes jeg godt nok også. Folk, der Men flyver, og... lad os... Skal vi runde episoden af? Ja, det tænker jeg snart, vi skal. Og så må I rigtig gerne sub, hvis I vil gerne vil se mere. Og I må rigtig gerne... Vi håber jo selvfølgelig på de der 5 likes. Og der vil stå nogle masse ting nede i kommentaren. Angående kanalen. Ja, beskrivelsen mener jeg. Ja, beskrivelsen, undskyld. Så, men kommer du i spawn? Ind i shoppen? Eller Jamen, ind i jeg- enchanting-rum? Og der er... Der hvor vi stod sidst. Yes. Herop. Så F.
Men simpelthen tak fordi I gad så med. Håber vi runder Ja. de 5 likes. Der vil være nogle masse ting nede i beskrivelsen. Og så håber jeg bare, I vil like og abonnere. Mm. Så, men jeg håber, vi ses i næste afsnit. Ja. Hej hej! Hej.